bekymringsløs, det er jeg vild med. Jeg elsker den måde, du er dig på, bare jeg kendte dig. Hurtige hænder, hurtige fødder, lever ånder, danser, synger. Tag mine hænder, mine hurtige hænder, føl mine læber, kys mig, elsk mig. DJ's lyd er supersonisk, men det er dig, jeg elsker. Flammerne spejles i vandet. Jeg kan se de molekyler, dit inderste indre. Jeg tror, jeg kender dig. Jeg ved, jeg kender dig. Til at holde den officielle åbningstale, der skal vi have to mænd på scenen lige om lidt. Og det er vores kære borgmester, Sten Vrist, og så er det vores kultur- og idrætsudvalgsformand, Peder Tind. Så skal vi give dem en kæmpe hånd. Velkommen. Tak for det. Det var en sådan inspirerende øvelse lige at sætte to politikere op og stå der. Og kan I lige kollegaer markere, hvor mange I er. Så tænker vi, om vi får prioriteret kulturen nok, når vi ser på det få antal af hænder. Men det er i virkeligheden de hænder, det handler om i dag, det er jo alle de andre. Man kunne godt spørge lidt kæk, kunne I lige prøve at række hånden op, hvem der er frivillig i kulturlivet? Det var min øvelse til jer. Velkommen til en helt fantastisk aften. Jeg kommer tilbage til det. Det er faktisk et unikum af en aften. Det er med både stolthed og ydmyghed, at jeg på kommunens vegne kan byde velkommen her i aften. På kommunens vegne så er jeg stolt over at være i en kommune med så mange engagerede frivillige. I virkeligheden så er os, der til stede i aften, jo blot et udplukke af det. Jeg er også ydmyg, fordi jeg ved, at det ikke er noget, vi på nogen måde som kommunen må tage for givet. Det gør vi heller ikke, og jeg håber også, at aften her for jer bliver et vidnesbyrd omkring det. Jeres rolle i en kommune som vores kan ikke prises højt nok. Når jeg har talt om frivillige tidligere, så har jeg ofte brugt udtrykket lim eller kittet. Noget, der binder os sammen og binder samfundet sammen. Men jeg har også tænkt over, at det nødvendigvis ikke er helt retvisende som beskrivelse. Jeg tror måske hellere, at vi skal kalde jer for nervesystemet. Nervesystemet er i kontakt med alle dele af kroppen og sikrer, at hele kroppen taler sammen. Nervesystemet sanser, behandler indtryk, følelser, bevægelser og meget andet. Og tager man nervesystemet ud af kroppen, så er der ikke ret meget længere, der fungerer. Så er der egentlig ikke noget længere, der er forbundet sammen. Og tager man frivillige foreninger og fællesskaber ud af samfundet, så tror jeg faktisk, resultatet er præcis det samme. Og i Fredericia så har vi heldigvis et mangfoldigt kultur- og idrætsliv. Det er sådan noget, man skal sige som borgmester, er der nok nogen, der tænker. Men jeg er helt sikker på, at vi alle sammen, når vi går herifra aften, får vidnesbyrdet på, at borgmesteren i Fredericia Kommune, han taler i hvert fald sandt. Det er vildt, at man i en kommune, som er så relativt lille arealmæssigt som vores, kan have så mange og så forskellige og betydningsfulde foreninger og aktører på kultur- og idrætsområdet. Det er jeres fortjeneste. Det betyder også, at endnu flere får lyst og mulighed for at blive en del af det afgørende vigtige fællesskab. Og med alt det, det medfører i et menneskes liv. Og derfor så er jeg særlig glad for, nu kom det med unikummet, at næste år, der kan vi udvide
feltet af frivillige, som vi hylder. Det var egentlig en del af sparekataloget, at vi helt skulle sløjfe den her fejring. Det var der heldigvis ikke politisk opbakning til. Og heldigvis så var der opbakning til, at vi udvider konceptet, så vi også næste år tager frivillige med i de, man kunne sige, de mere sociale foreninger eller på det sociale område. Så det er uanset, om man står som fodboldtræner i regnvejr på en tirsdag, eller om man rydder op efter en god koncert, eller om man er en hjælpende hånd og et lyttende hjerte til nogle mennesker, der har det svært, så er frivilligheden lige vigtig. Og I skal bare vide, den er lige præcis lige værdsat. Så derfor så fejrer vi næste år både frivillige kultur- og idrætslivet og sociale foreninger, og nu hvor ellers frivilligheden sætter sit stærke, stærke aftryk. I skal alle sammen have en kæmpe tak for det arbejde, I laver. Det er virkelig betydningsfuldt, og det er virkelig værdsat. Den tak må I love mig at bringe videre til de andre frivillige ude i jeres foreninger, som I laver de stærke fællesskaber sammen med. Det er fortjent til alle sammen. Jeg håber, I får en helt fantastisk aften. Klap af Peter Tind, det er ham, der har ordet nu. Tak for det. Kan I ikke lige vende jer til jeres sidemand, og så lige give hånd og så sige tak for indsatsen? Det var min øvelse til jer. Fordi at det er ufattelig vigtigt, at vi husker at sige tak. Det er noget, vi stod og snakker om hernede bagved. Det er et ord, der er gratis. Det koster ikke noget at sige tak. Det er noget, som jeg synes, vi skal praktisere rigtig meget i aften, men jo også ude i vores foreningsliv. Husk at give et skulderklap, sige tak, at det ikke bare er noget, man tager for givet, men man lige husker at sige tak for indsatsen. Og det er hermed gjort, så jeg håber, I bliver ved med at sige tak for indsatsen. Da vi trådte sammen Kulturudvalget for første gang i den her valgperiode, så var vi sådan set ret enige om, at vi skal finde hinanden i at genføde den her fest, fordi den blev sparet væk for nogle år siden. Og det synes vi var forkert. Så derfor er det også en særlig god aften og følelse, at vi endelig har fået samlet alle jer gode mennesker igen til en fejring, hvor vi kan sige tak til hinanden for alt det gode arbejde, der gøres derude i foreningerne, både på kulturen og på idrætten. Og jeg er dybt fascineret og taknemmelig for alt det, I gør for vores kommune. I binder, som borgmesteren sagde, det hele sammen. I skaber rammen, og I sætter rammen, og I sørger for, at vores unge de trives. Når der er nogen, der mistrives, jamen så er foreningerne, kulturen og idrætten med til os at løfte dem. Og vi gør det i fællesskab, og det er noget af det, der definerer, synes jeg, som Fredericia Kommune. Noget af det, vi står for. Vi står for stærke fællesskaber, og det er noget af det, vi gerne vil være med til at understøtte og gøre mere af. Og det er I om nogen, så derfor er jeg dybt taknemmelig for alt det arbejde, I gør ude i foreningerne. Men husk også på, at i aften der er vi samlet både idrætten og kulturen. Og næste år bliver det også hele det sociale område. Vi kan lære noget af hinanden. Det er ikke siluer, der arbejder imod hinanden. Men frivilligt, det går på tværs. Det er noget, der er universelt, og vi alle sammen oplever, at det kan gøre en forskel, uanset på det sociale område, det kulturelle område eller på idrætsområdet, så er vi frivillige, og så gør vi noget i fællesskab for at løfte Fredericia Kommune. Så det gør mig stolt, og det gør mig rigtig glad, at vi kan mødes så mange her i aften. Fordi jeres engagement og jeres passion, det er om noget det, som vores Fredericia bygger på, og som skaber vores succes. I aften, der vil mikrofonen og scenen være jeres, der skal uddeles nogle priser. Og vi skal have det sjovt sammen, og vi skal hylde. Jeg er med på, alle kan ikke vinde en pris heroppe. Men i virkeligheden, så alle dem, der er her i aften, er vindere. Det lyder lidt klichéagtigt, men sandheden er jo, det er derfor, I er inviteret, fordi I netop har vundet en pris ved at gøre en forskel for rigtig mange mennesker. Så jeg håber, I får en rigtig god aften. Jeg får lov til at sige lidt til sidst, men ellers så vil jeg bare gerne byde alle sammen rigtig hjertelig velkommen, og tak fordi I kom. Vi skal til nogle priser, og det er den første sekvens af prisuddelingen, vi skal have i aften. Og det er jo sådan, at der over sommeren, der har det været muligt at nominere til de her seks forskellige priser. Og vi har fået 65, mener jeg det er,
indstillinger fordelt på de her 6 priser. Og det synes jeg egentlig er meget flot, altså taget i betragtning af det første gang. Ja. Ja, det må du gerne klappe til. Og så i forhold til, hvordan har man så udvalgt de her vindere og top 3? Det er sådan, at Kultur- og Idrætsudvalget har valgt en enkelt vinder og top 3 til en af priserne. Og så er der en dommerkomité, som består af, eller bestod af repræsentanter fra kulturlivet, idrætslivet, Folkeoplysningsrådet, Fredericia Idrætsråd, Fredericia Eliteidræt. Så det var en bred dommerkomité, som ligesom havde med til at udvælge vinderne her. Så tusind tak til dem også. Og jeg synes jo bare, vi skal springe ud i det. Lad os gøre det. Ja. Så hvis du kan gøre sådan overrækker og talspersoner klar, så tænker jeg, at jeg tager den her på scenen. Fedt. Første prisuddeling her, det er de her 3 priser, vi skal igennem nu. Og det er årets talknuser, det er årets trivsel, og så er det årets SoMe-pris. Og jeg synes bare, vi skal gå i gang, så vi ikke trækker den længere. Vi starter med årets talknuser. Og kriteriet for at kunne indstille til den her pris og kunne vinde den, det står heroppe på PowerPoint-showet. Og jeg giver lige 5 sekunder til lige at læse det, hvis I vil det. Og de nominerede til årets talknuser er Morten Nordstrand, Fredericia Judo og Jiu-Jitsu-klub. Giv ham en hånd. Tak. Så er det Chris Hansen fra Bredsted Pirsted Idrætsforening. Og så er det Niels Heislet fra EGIF Rugby. Yes, og jeg har konvolutten med vinderen, så jeg tænker bare sådan på helt formel vis bare at sige, og vinderen er. Skal vi se, om den passer her. Morten Nordstrand, Fredericia Judo og YouTube. Kan du have tingene? Ja, det går lige. Godt. Tillykke. Tak. Morten. Jeg skal lige huske at nævne, det er Jonas Christensen her fra Fredericia Idrætsråd, som har overrakt dig en del af de her priser. Og vi har jo været ude og lave en lille film om dig. Mm. Og den har du ikke selv set? Nej. Nej. Og den er der heller ikke nogen her i salen, der har set. Men jeg tænker, at nu smækker vi den på. Og så bagefter så får Lasse Hildingberg, formand for Fredericia Judo og Jiu-Jitsu-klubben, lov til lige at sige et bord til dig. Så træk med mig herud, og så sætter vi en film på om Morten. Nu er jeg jo ikke kun kasserer, nu er jeg jo også børnetræner. Og det er stor fornøjelse at træne nogle børn i alderen 5-9 år. For mit vedkommende. Du kan se en 6-årig, der går rundt med ret ryg, og så siger, jamen, stil mig en opgave, og jeg skal gøre mit bedste. Det er det fedeste. Så når de siger, det her det har jeg ikke prøvet før, du bliver lige nødt til at lære mig det, så synes jeg, det er det fedeste. Det er det, jeg brænder for. Da jeg blev spurgt, om jeg ville være kasserer i klubben, så var det jo selvfølgelig med noget forbehold, ikke? Fordi for meget arbejde er der i det. Der var udsigt til, at vi skulle gå konkurs. I bund og grund, så var der nok penge til 9-10 måneders drift. Så bøtten den skulle vendes, tallen de skulle knuses, så at sige. Og vi skulle finde ud af, hvad der var op og ned. Og det lykkedes, at man så også får prisen. Det var et gigantisk skulderklap. Hvis vi stiller dig her, Morten. Jeg skal nok hjælpe dig. Og så ved jeg, at Lasse, formand for Fredericia Jiu-Jitsu-klub,
lige gerne vil sige et par ord til Morten, så det får du lov til her, Lasse. Yes. Jamen, god aften alle sammen. Jeg er jo selvfølgelig mega stolt på Mortens vegne over, at han har fået den her pris. Fordi at det med at være kasserer, det er ikke altid den fedeste opgave, men det er en vigtig opgave, og det skal vi selvfølgelig huske. Så der er ingen tvivl om, at Morten han lægger rigtig mange timer i det. Det er som rigtig mange andre i foreningerne gør. Så udover at vi hylder Morten, så hylder vi selvfølgelig alle andre kasserer, der også gør et stort arbejde hvert eneste år for at få tingene til at hænge sammen. Men når man ved, at en kasserer bruger omkring en uges ferie om året på at få styr på tingene, og det hele det kører, som det skal, så kan man kun være stolt som formand. Så en stor ros til Morten. Kæmpe arbejde, du gør. Tillykke med det. Og Morten, nu har du muligheden. Nu går du forbi mikrofonen på vej ned her. Så hvis du vil, så må du, har du muligheden for at sige en enkelt ting eller to. Ja, der er jo en grund til, at jeg blev valgt til kasserer i Tidernes Morgen og ikke taler. Så jeg nøjes med at sige mange tak for prisen. Det er et skulderklap uden lige. Og igen, som Lasse også siger, det er jo en opgave, der skal gøres. Og nogle gange, så er det jo ikke altid det lige sjovt. Men der vil jeg så også sige tak til Fredericia Kommune, fordi at der altid er en, man kan ringe til og få tingene til at glide bedre igennem, skulle jeg til at sige. Så takker. Morten Nordstrand. Vi bakker ned her. Ja, kæmpe tillykke til Morten. Nu er der jo nogle flere priser, der skal deles ud. Og Mikkel, hvad handler den næste om? Ja, altså den næste, vi skal igennem, den har vi valgt at kalde årets trivsel. Og årets trivsel har jo særlig fokus på det her med fællesskabet, og også trivsel i foreningen, eller i den organisation, man nu er en del af. Og jeg synes jo egentlig bare, at vi skal gå videre. Så de nominerede til årets trivsel 2023 er Fredericia Unikke Idrætsforening. Kirsten Soer Hansen, Kvindelig Idrætsforening Fredericia. Og Christian Kirkens Drenge og Mandskor. Og vinderen for årets trivsel 2023 er Christian Kirkens Drenge og Mandskor. Velkommen på scenen. Til at overrække jer den her fine pris, der havde vi Vanessa Knudstorp fra Fredericia Middelfart Teaterforening. Også en del af dommerkomiteen forresten. Ja. Der er også blevet lavet en film om jer, som I jo faktisk også var med i alle sammen, ikke, så vidt jeg husker. Ja. Så jeg synes, inden Folker får lov til at sige et par ord til jer, så synes jeg lige, vi skal se den. Ja, den kommer her. Jeg tror, at det er musikken, der binder os sammen. Alle unge og gamle. Altså, den ældste i koret, han er næsten 80 år gammel, og den yngste er måske 10-11 år. Og det er kærlighed til musik, der binder os sammen, og det er et godt fællesskab, vi får ud af det her med at synge sammen. I mit arbejde med koret brænder jeg for, at vi har et godt kor, som hjælper til gudstjenesterne, men som også laver koncerter, og som tager på korrejser
Altså, der er sådan en kultur omkring det her kor, som er rigtig godt. Vi er rigtig glade for, at vi har vundet prisen for årets trivsel, fordi det betyder meget for os, fordi vi står lige et lidt kritisk sted måske i vores levetid, hvor vi har behov for, at der kommer nye folk til koret. Så hvis det her kan skabe lidt omtale omkring vores arbejde, så vil det være rigtig fint, fordi der er plads til nye stemmer i koret, og jeg håber, at folk kan høre, at det er faktisk et godt kor, vi har kørende. Stærkt. Og så, Folker, nu ved jeg ikke, om du meldte dig frivilligt, eller om du blev prikket eller hævet i benet. Men nu er du her, og vil gerne sige lidt til Christianskirkens drenge- og mandskor. Først og fremmest vil jeg sige et stort tak til den støtte, vi fik faktisk i de seneste 10 år, hvor jeg var medlem af koret, hvor jeg kunne se, hvor koret voksede, udviklede deres kompetencer. Og især, vi begyndte faktisk alle fire på samme tidspunkt, 10 år siden i koret, jeg som den ældste, nu den næstældste i koret, og de små, de var dengang omkring 10 år, har udviklet sig og har fundet faktisk deres musikalske kompetencer, og det er fantastisk fællesskab, selvom vi gennemgik mange forskellige problemer, også corona, ikke har nået på et tidspunkt kunne løse de her bånd mellem os. Og de her bånd, de bliver helt resten af deres liv. Og det er fantastisk at se på. Og jeg håber i hvert fald også, som min kollega sagde, at den fortsætter på den måde. Og den reklame, vi fik også i dag fra Christine. Sang er det bedste, man kan gøre i sit liv. Tak for prisen. Det er mega sejt gået, og ligesom den tidligere vinder Morten, nu gutter, har I også lov til, at, hvis I har lyst, til at gå forbi mikrofonen og lige sige et par ord, hvis I vil. Den midterste mikrofon. Vi er rigtig glade for at få den her pris, fordi at vi brænder virkelig for koret, og vi vil have det går godt for koret, og det er prisen med til at hjælpe med. Ja, og vi er glade for, at vi kan få lov til at være del af et sted, hvor at folk kan få lov til at udvikle sig. Jens han skal spille solokoncert af egen skreven musik på næste onsdag i Christianskirken kl. 8. Og det er jo en måde, man kan udvikle sig på, men udover det, så er der en masse folk i koret, masse børn og drenge, der får lov til at blive mere helstøbte mennesker, fordi de kan møde til et sted, hvor de ikke har behøver at præstere, og hvis de skal præstere, så er det kun sammen med andre på en rigtig god måde. Tusind tak. Giv dem en hånd. Ja, jamen, altså jeg er jo ikke overrasket over, hvor meget trivsel der er kommet ud af et kor. Jeg er sikker på, at vi også har hævet trivselen herinde i aften, fordi vi har jo også sunget i kor. Men, ja, men var det top notch, eller hvad vil du mene, Sofie? Fuldstændig, det lød så smukt. I var gode. Den næste pris, vi skal til, som er den sidste i den her afdeling, det er årets SoMe, som går ud til en forening eller en person, som har skabt noget sociale medier på en nytænkende måde. Og de tre nominerede til årets SoMe er Alexander Nordstrand, Fredericia Judo og Jujutsu Klub. Det er Teater Malmstrøm. Og så er det Fredericia Unikke Idrætsforening. Og vinderen af årets SoMe-pris er Alexander Nordstrand.
Tillykke. Og til at give Alexander prisen, der har vi blandt andet Lærke Busk, som er projektleder på Feriesjov, og som også er en af de kære kollegaer i kulturidrætsafdelingen. Og ligesom de andre, Alexander, så skal vi se en film af dig. Glæder du dig til det? Ja, det bliver spændende at se det. Det bliver spændende at se det? Ja. Jamen, så sætter vi den der bare på. Den kommer her. Jamen, jeg er frivillig i Fredericia Jiu-Jitsu-klub, fordi at jeg har gået her i mange år efterhånden, og jeg synes, det er mega fedt at dyrke judo. Det betyder rigtig meget for mig at have vundet årets Summit-pris. Jeg brænder meget for at lave videoer, som vi kan dele på Facebook og Instagram og sådan noget. Og så til vores stævner, vi holder i klubben, så livestream det hele dagen, så folk derhjemme de kan sidde og se med og holde øje med deres bekendt, når de er på måtten og skal kæmpe. Og så synes jeg bare, at det er mega fedt at kunne kombinere det, jeg brænder for, med lige præcis det, jeg går og laver som frivillig. Det giver meget mening at være frivillig og bruge ekstra krudt på det, og så også at fremhæve foreningen rigtig godt. Og så har Lasse, formanden for YouTube-klubben, har valgt lige at sige et ord til dig også. Yes. Jamen, god aften igen. Man kan jo kun blive glad, når det er to gange, man skal hoppe, og det er en fra ens klub, som får en pris. Men jeg synes også, at den pris den er meget, meget fortjent, fordi at allerede da du var 12 år, Alexander, der begyndte du at lave de første videoer og ja, materiale til sociale medier. Jeg er ikke engang sikker på, at du var gammel nok til at selv have en konto. Men det viser også bare, hvor sejt det er, at man så som 16-årig kan stå i dag og lave noget af det materiale, der blev vist der, der er så fedt, og som afgørende for, at vi også kan udvikle vores forening. Og så håber jeg så samtidig, at prisen også kan være en motivator for rigtig mange andre unge, der render rundt i foreningerne, fordi at, det er en stor kompetence, der ligger der, og det skal vi selvfølgelig huske, fordi at, det er fremtiden, der ligger der. Så husk at få motiveret dem, så skal det nok blive rigtig godt. Men fuldt fortjent, Alexander. Tillykke med det. Jeg synes personligt, at det er sindssygt godt gået, Alexander. Og hvis du har lyst, så har du også muligheden for at gå forbi den farlige mikrofon og sige noget. Du bestemmer selv. Ja, det er jo rigtig farligt, men ja, jeg vil sige mange tak til alle i klubben. Alle i bestyrelsen, alle der har lovet mig at komme til og ja, lave de her videoer. Jeg synes, det er mega fedt, så tak for at gøre plads til frivilligheden også. Og når det er noget, man brænder for. Tak. Alexander Nordstrand. Og det er LB'et. Og nu er det noget med, det var første del af prisuddelingen. Skal vi ikke lige give de tre vinder en ekstra hånd? Og Sofie, nu er det noget med, nu kommer der noget underholdning, eller hvad? Ja, og så er det jo mig, der skal tage ordet, men altså, jeg kan godt blive i tvivl nogle gange om, hvad der er kultur, hvad der er idræt, og det vi skal se lige med, det er et rigtig godt eksempel på, vi kan ikke være helt sikre på, hvad det er. Det er nogen, der bevæger sig utrolig smukt. Så det er i hvert fald noget med noget idræt og noget musik og noget dans. Vi skal nemlig se nogle meget smukke dansere her på scenen. Så velkommen til LB Dans. Oh,
Den sidste sektion her med de her prisuddelinger. Der er tre priser, vi skal ud, og det er de tre sidste for i aften. Det er årets brobygger, så er det årets initiativ, og så er det årets ærespris. Og årets brobygger, for at kaste os ud i den, den kan man blive indstillet til, eller den kan man vinde, hvis man har været med til at skabe nogle forbindelser af en eller anden art. Det kunne være traditioner eller personer eller noget helt andet. Og jeg tænker, vi kaster os ud i det. De tre nominerede til årets brobygger er Dorit Farida Ladefod. Jørgen Mollerup. Claus Prehn. Og vinderen for årets brobygger 2023 er Jørgen Mollerup for Hannerup-løbet. Til blandt andet at være med til at overrække præmierne her, der har vi jo Jan Møller fra Fredericia Folkeoplysningsråd. Yes. Jørgen, tillykke. Tak. Årets brobygger. Tak. Ja. Og som du jo ved, eller måske har opdaget, så har vi også været ude at lave en film om dig. Så den tænker jeg, den smækker vi på her. Den kommer her. Jeg brænder rigtig meget for at gøre en forskel for andre. Det, jeg kan se, at nogen bliver glade ved, at man yder en frivillig indsats, det har faktisk altid gjort mig glad. Altså, det er lige så givende for mig, som det er for dem. Og ja, Fredericia Løbeklub, fordi at, det er en klub, som har et rigtig godt sammenhold og et godt sted at være. Hannerup-løbet er jo et meget gammelt motionsløb. Oprindeligt startede det i 60'erne for inkarnerede løbere kun. Men fra 1976 blev det til et motionsløb, og det har det sådan set været lige siden. Og det har selvfølgelig været under udvikling igennem årene. Der er kommet andre distancer til, blandt andet er der også kommet en walk til. Så det er det, vi er i dag. Vi har været med til at skabe bro imellem rigtig meget og rigtig mange. Det har været generationer, der har oplevet Hannerup-løbet. Far og søn, og nu måske også et barnebarn, der er kommet til. Det er imellem virksomheder, der mødes nede på pladsen. Det er også ind til kommunen her i byen. Ja, så der er blevet bygget bro til rigtig mange igennem Hannerup-løbet. Og så har vi jo allieret os, det ved jeg ikke om du ved, men vi har allieret os med Jane. Jane Vestergaard, formand for Fredericia Løbeklub, som gerne lige vil sige et par ord til dig, Jørgen. Værsgo, Jane. Tak for det. Ja, Jørgen, tillykke i dag. Da jeg fik muligheden for at indstille nogen til i dag, der var jeg slet ikke i tvivl om, det skulle være dig. Du er en ildsjæl og en knokler, og det gælder bestemt også omkring Hannerup-løbet. Du lægger utrolig meget tid i det, både før og under og efter. Det er der ingen tvivl om. Du gør det jo ikke kun selv. Du har en stor flok af frivillige fra Fredericia Løbeklub, som også sidder hernede. Som knokler med til det, men det er rigtig vigtigt for dig, at det bare spiller på dagen, og som du selv siger her, at det er for ung og for gammel, og du bygger broer ud til firmaer i byen og til kulturen, som også kommer med ud på pladsen. Det er rigtig, rigtig stort. Så der skal bare lyde et stort og varmt tak for alt det, du gør, både i Hannerup-løbet, men også ude i Fredericia Løbeklub, og et stort og fortjent tillykke med prisen her i dag. Ja, kæmpe tillykke, ja. Og nu har du jo også muligheden for at sige et par ord. Det tror jeg, du gerne vil.
Ja, men jeg vil kun sige tak for prisen og bakke op omkring de ord, der allerede er sagt. Tak til alle sammen i Fredericia Løbeklub for at bakke op omkring Handrup-løbet. Og så kan jeg også kun understøtte, at ja, Handrup-løbet er faktisk en institution i Fredericia, som bygger bro mellem rigtig mange og rigtig meget. Sidst men ikke mindst, så er det faktisk her Christine, der var oppe og lave lidt korundervisning for os. Hun havde faktisk 2 kor med ude i skoven i år. Og sådan bliver vi ved. Vi udvikler. Og ja, tak for prisen. Og god aften til jer. Tak skal I have. Ja, fantastisk. Det er nogle sindssygt flotte priser, Mikkel. Tænker du på keramikfigurerne? Jeg tænker på keramikfigurerne. Hvem har lavet dem? De er så flotte. Ja, det er jo, hvis I får lejlighed til at se nogle af de figurer, som vinderne får udleveret her, så er det en lokal keramiker, som faktisk har været med til at lave det. Hun sidder også et eller andet sted, ved jeg. Så hun er herovre, så man kan spørge hende om alt muligt. Giv hende lige en hånd, ja. Årets initiativ. Det er aftenens næst sidste pris, og den kan man vinde, hvis man har skabt fornyelse for borgerne i Fredericia Kommune, enten på kultur- eller idrætsområdet, eller begge dele. Og de 3 nominerede til årets initiativ. Hej, ja. Velkommen. Hej. Lillebælt Kampsport. Fredericia Billiardklub. Og Fredericia Judo og Jiu-Jitsu Klub. Og vinderen af årets initiativ 2023 er Fredericia Judo og Jiu-Jitsu Klub. Tillykke, Lasse, formand for Fredericia Judo og Jiu-Jitsu Klub. Og jamen, der kommer også en film om dig og jer lige her. Altså, jeg er frivillig i Fredericia Judo og Jiu-Jitsu Klub, fordi at man bliver en del af et fællesskab, og man får nogle oplevelser, som man ikke vil kunne få andre steder. Der er ingen tvivl om, det er selvfølgelig en stor ære at få prisen for årets initiativ, på baggrund af vores strandstævne, som vi holdt nede på Østerstrand. Og det er også en pris, der ligesom går ud til alle vores frivillige, og det er jo ikke kun os i bestyrelsen, så det er faktisk en pris, der betyder meget for hele klubben. Altså, vores strandstævne, det startede jo tilbage, da der var restriktioner på grund af corona, og så kom tanken tilbage i februar måned, hvor det var ganske koldt om, at der selvfølgelig var godt vejr i juni måned, så selvfølgelig skulle vi have et strandstævne, hvor alle havde mulighed for at komme og deltage. Så det var simpelthen på den baggrund, det kom. Og ja, de sidste 2-3 år, der har det jo så udviklet sig, hvor der kom flere og flere til. Og så ja, i år, der havde vi mere end 100 tyskere, som også kom til stævnet og deltog. Blandt andet PSV Herford, som er en venskabsklub, som vi har kvæg, at Fredericia Kommune og Herford Kommune er venskabsbyer. Så vi fik også koblet den dimension ind, og til oktober, der skal vi faktisk ned og besøge dem i deres by og i deres klub, og prøve at træne sammen med dem igen. Så det glæder vi også til. Så på den måde så er stævnet også med til at bygge bro imellem klubber og skabe en masse glæde. Og Lasse, dine præmier, du fik overlevet her, det fik du overlevet af blandt andet næstformand for Kultur- og Idrætsudvalget, David Gullev. Jeg ved ikke, David, så skal du beholde den derovre? Ja. Ja. Nej, det er så fint. Og nu sagde, nu vandt jeres kasser Morten Nordstrand jo tidligere på aftenen, og sagde, at han ikke var så meget en taler. Men jeg ved ikke, om du har presset ham, men
Jeg ved i hvert fald, at Morten har lyst til at sige et par nu her om, om Lasse og Beach Tournament. Ja, altså det her med årets initiativ, som I kunne høre, så startede det jo en februar morgen, hvor vi stod og trænede udenfor. Vores unge udøvere, de står jo i judogi, og en judogi, det er jo altså bare bryst for herrerne. Det er bare fødder, og de gav den bare gas. Også ældre og fornuftige, vi stod jo og tænkte og frøs. Det her, det kan altså gøres lidt bedre, men hvornår og hvordan og hvorledes, det var der jo ingen, der vidste. Men vi satte på juni måned, at Mette Frederiksen hun ville åbne op for det, og det skete jo. Og så inviterede vi bare alle, og alle de kom inden for judoen. Selv lørdag morgen, hvor vi skulle til at sætte op nede ved stranden, der var det jo alle de friske morgenbadere, og om ikke andet. De bød os på morgenkaffe, de gav os en god opbakning til alle vores frivillige, og de hjalp os dernede. Så fra den dag af, der var initiativet simpelthen bare grobund for vores fremtid. Så næste år, der runder vi måske 300 deltagere til det her stævne, og de valgfarter til Danmark fra Tyskland af. Det er sommerhus, der bliver udlejet, og det er, jamen, det er så fedt, at den lille tanke, som vi egentlig bare stod og varmte os med den her kolde februar morgen, den er blevet så stor. Så mega fedt, at alle initiativerne det får grobund i klubben. Godt gået. Og så Lasse, selvom du har været ved mikrofonen en gang eller to, så får du lige muligheden igen nu. Yes. Jeg håber selvfølgelig ikke, at I bliver træt af mig, men i hvert fald så er vi jo selvfølgelig sindssygt glade for den her pris, fordi at det er jo en anerkendelse af alle vores frivillige, som laver et kæmpestort arbejde, ikke kun med det arrangement, men faktisk alle arrangementer, som vi laver, fordi at uden de frivillige, så var der ikke noget. Så det er selvfølgelig, vi skal huske også på sådan en aften som den her. Og så til turismeudvalget, så vil jeg bare sige selv tak. Vi satser på, at der kommer flere næste år. Fredericia Judo og Jiu-Jitsu Klub. Ja. Jamen Mikkel, jeg tror da, jeg skal gå til judo. Det går godt. Jeg tror, det er rigtig hårdt. Alright. Jamen, vi er næsten nået til vejs ende, i hvert fald i forhold til priserne. Og den sidste pris, som vi skal have uddelt i aften, det er årets ærespris. Nogen vil jo mene, at det er nok den største pris, man kan vinde. Det kan man diskutere. Men i hvert fald så kan jeg huske, at det var en pris, som dommerkomiteen var lidt uenig i. Der var i hvert fald en masse diskussioner frem og tilbage her, så det har været et meget tæt løb, det her. Og her hopper vi bare direkte til vinderen. Så vinderen af årets ærespris 2023 går til Mette Holter Brændeskov, KFM Bylogo. Over til mig med det. Tillykke. Og som du også ved, så var vi ude hos jer en aften, jeg tror det var en tirsdag aften eller en torsdag aften og filme lidt. Og det resultat, det kommer her. Jeg tror det helt særlige, jeg brænder for her som spejderleder. Vi laver en masse, som giver mening på den lange bane. Det er friluftsliv, det er fællesskab, og det kan godt være, at det er skørt, og det er med skæve vinkler en gang imellem. Altså, det er nok særligt det, jeg brænder for, at give nogle af de her børn, som ikke normalt får chancen, give dem chancen for at kunne brillere og være en del af et hold, og opleve, at man har et fællesskab. Det her med at kunne have nogle unge mennesker som dem her bag ved mig til at udvikle sig og til at blive ansvarlige voksne, som selv kan finde ud af at arbejde sammen og være gode mod hinanden. Og så er der også noget i det her med at være spejder. Det er Bylov Gruppe, som er et hjertebarn
Jeg har været herude i snart 20 år som voksen frivillig. Og se de her unge mennesker eller børn starte fra, at de er 5 år gamle, til nogle af dem bliver voksne og udvikler sig. Det er derfor, det giver mening. Jeg kan godt sætte nogle ord på, hvad det betyder for mig at have vundet årets ærespris. Det er ikke lige det, jeg havde regnet med. Fordi jeg synes egentlig, der er så mange andre mennesker, der gør et rigtig godt stykke arbejde, og mange, som har været frivillige længere end jeg har. Altså, jeg bliver glad, selvfølgelig. Det er en kæmpe anerkendelse, og det er en kæmpe motivation til at gøre noget mere. Og samtidig med, så bliver jeg også ydmyg. Fordi det er en kæmpe ære. Og det er nemlig en kæmpe ære, så rigtig mange gange tillykke med det. Og priserne, du fik her, det var blandt andet Carsten Birkesten fra Kultur- og Idrætsudvalget, som var med til at levere dem. Og så har jeg allieret mig med Christine. Og Christine, hvis jeg ikke tager meget fejl, så er du kasser i byrådgruppen. Kan det passe? Correct. Ja, og du vil gerne, tror jeg, sige et par ord til Mette. Yeah. Ja. Jeg vil egentlig tillade mig at læse min nominering op. Mette, fordi jeg synes egentlig, den beskriver ret godt, hvad det er, hun har gjort. Mette har de sidste plus 20 år været med til at skabe glæde og trivsel blandt børn og unge i Fredericia Kommune. Og hun har som gruppeleder hos KFM-spejderne og Bylovgruppe aldrig nogensinde været bange for at skulle tage den helt hårde samtale for at sikre sig, at der er plads til forskellighed og der er plads til tryghed og tillid, både blandt børn og voksne. Hun tager handling på udfordringerne med det samme, bakker op om byens kulturliv og er med til at sikre frivillige hænder på tværs af de forskellige foreninger til afvikling af byens arrangementer. Heriblandt vil jeg gerne nævne blandt andet triatlon og ferieshow og indvielse af Søndervoldparken og DM i Skills. Ligesom hun tidligere har været en kæmpe drivkraft bagved friluftsliv i mange farver, som fik lov til at køre i 10 år, tror jeg, vi nåede at holde jubilæum på den. Og så har hun for spejdernes vedkommende også været med til at afholde noget, der hedder seniortest, som faktisk samlede unge spejdere fra hele trekantsområdet til sjov læring og kammeratskab på tværs af bygrænser og korps. Jeg synes, hun fortjener et kæmpe skulderklap for alt det engagement og arbejdskraft i at skabe glæde for byens borgere, store som små, og uanset deres sociale baggrund. Mette, hun skaber en ro og noget trivsel for de frivillige, og hun har altid en plan B og et forrygende overblik, hvilket giver en enorm tryghed. I mine øjne der er hun en af hverdagens helte, som bringer smil frem, og hun er et kæmpe forbillede for en ny generation. Og så bare lige sådan, til sidst, der vil jeg bare gerne lige sige, den rebelske teenager i mig, du har jo kendt mig i rigtig mange år, siger mange tak, fordi du bliver ved med at tro på unge mennesker, der har det svært. Også når man ikke selv vil erkende det, så kommer man faktisk ud med nogle rigtig, rigtig gode værdier. Og derfor vil jeg bare helt personligt gerne sige tak. Og hvis du ikke er rørt nok med det, så har du muligheden her for at sige et bord, hvis du har lyst til det. Det er sådan lidt svært at komme efter, Christine. Der er vist ikke andet at sige end at sige tusind tak. Og også tak til alle jer, der er frivillige. I er også nogle af hverdagens helte. Mette Holter Brændeskov. Jeg har altså skrevet et digt, der ligesom beskriver noget af det, der sker generelt i byen, tror jeg, og i hvert fald noget af det, der er sket her i aften. Det lyder sådan her. Når man bliver modtaget så hjerteligt ved indgangen af to mennesker, der ser en i øjnene og giver hånd og byder velkommen, når der er smil på læben i garderoben, og der er tid til en sjov bemærkning, så ved man med det samme, at det får de ikke penge for. Det er bare sådan, de gør. Man kunne måske tænke, at det ville være omvendt,
at man strengede sig an, når man blev betalt for det. Men her i aften er den største anstrengelse den frivillige. Derfor er det så opløftende at sidde i gården og spise bag med et byrådsmedlem og snakke om politik og samarbejde på tværs, og på skift undskylde sig selv, fordi man taler med mad i munden. Og to unge mennesker byder ind med et forslag om en discgolfbane. Hvad med noget midlertidigt nede i kanalbyen, siger byrådsmedlemmet. Nej, der er ikke nogen træer, siger de. Det skal være et andet sted. Og så gennemgår de ellers byens oplagte lokationer sammen. En kameramand filmer en kvinde, der sætter sig ved vores bord. Hun siger, hvor kommer du så fra? Aarhus, siger jeg. Aarhus, siger hun. Det er også en dejlig by. Men det er jo ikke Fredericia, siger hun, og fortsætter. Fredericia er også bedst til at være Fredericia. Hørt, siger en mand, der går forbi os. Han tilbyder mig en øl, han har en i overskud, og den skal ikke gå til spilde. Jeg siger tak og tør ikke andet, fordi der står vægtløfter på hans t-shirt. Skål, min ven, siger han, og smiler stort, og jeg skammer mig straks over mine fordomme. Tænk, hvis der ikke var frivillige, tænker jeg, mens de nominerede til aftens priser bliver læst op. Tænk, hvis hver indsats skulle gøres op i timer og minutter, i kroner og i øre. Tænk, hvis der skulle en overenskomst til for at hjælpe nogen med en koreografi i en dans, for at ramme den høje tone i koret, for at øve sig på et straffespark på boldbanen, et indlæg i håndboldhallen. Tænk, hvis der ikke var nogen, som gav det dyrebareste væk, som de har, nemlig deres tid. Deres fritid, deres surt optjente frie tid, og forventede ingenting retur. Tiden kommer ikke tilbage, den bliver ikke udbetalt i fritiden næste år. Tiden er nok det dyrebareste, vi har, men den er ingen valuta. Der kommer ingen bonus sidst på året, fordi man har lagt frivillige timer hos FDF eller KFUM&K. Nogle gange bliver det måske endda taget for givet, at man lægger sin tid i det arbejde, at man er der til tiden, at man samler op på dem, der ikke kunne komme, at man er den sidste, der går, at man fremviser et overskud, man måske ikke altid har. Der er ingen pensionsopsparing, når man laver frivilligt arbejde. Ingen julebonusser og ingen gyldne håndtryk. Bare et tak for i dag. Tak for i aften. Vi ses på onsdag. Ses næste gang. Derfor er det ikke bare vigtigt at sige tak. Det er altafgørende, at vi anerkender de frivilliges arbejde, som gennemsyrer tilværelsen. På en måde, der ikke altid kan måles og sættes to streger under, men som løber som en rød tråd af forbundethed gennem det her samfund. Derfor er den her aften ikke bare selskabelig og hyggelig. Den er nødvendig. Det er nødvendigt at minde os alle sammen om, at uden det frivillige arbejde, uden alle dem, der går rundt og vasker sportstøj og bager kager og planlægger næste måneds aktiviteter i gruppen, i klubben, i foreningen, inde i et Excel-ark, ja, så var der ingen gruppe, så var der ingen klub, ingen forening, så var der ikke noget sted at danse sammen, synge sammen, træne sammen og spille sammen. Omkvædet er nemt nok at høre, det er ordet sammen. Nogen vil nok synge i badet uanset. Nogen vil nok tage en sving om i stuen. Spille bold i haven med sig selv. Men det, der kendetegner et samfund, er, at man er fælles om noget, at man er sammen om noget. Hvis de frivillige tænkte lidt mere på sig selv, på deres egen tid, på deres egen karriere, deres egen økonomi, sådan som man vel ikke kan forklare nogen i at gøre, så ville hver borger være for sig. Sådan som vi levede under coronakrisen, hvor fællesskabet var sat ud af drift. Og så var der ingen grund til, at vi stod her i dag, så var der intet at anerkende, intet at fejre. Men vi står her i aften, og der er noget at anerkende, og der er noget at fejre. Og det er jer. Alle jer, der hjælper med stort og småt, periodevis eller hele tiden, uanset hvor lille man en rolle man udfylder, eller hvor stor, så er den vigtig og så er den afgørende, og den kræver respekt. For hvad nu, hvis der ikke var trivsel hos byens beboere, hvis der ikke blev bygget bro mellem gamle og nye traditioner, mellem steder i kommunen, mellem generationer? Hvis der ikke var nogen, der gad og kunne knuse tallene i de enkelte foreninger, nogle gange endda på judo-agtig vis? Og hvad hvis der ikke var nogen til at fortælle historien om det hele, som kan række ud på sociale medier og gøre opmærksom på alt det, der foregår i den her by? Tænk, hvis der ikke kom nye initiativer, nye måder at tænke kultur og idræt på. Og endelig, tænk, hvis der ikke var nogen, som blev ved og blev ved og blev ved og aldrig gav slip på det frivillige arbejde. Det er da særligt, og det fortjener i sandhed en ærespris. Tak til jer alle sammen, og tak fordi jeg måtte gå omkring i aften og betragte og snigelytte og falde i snak med jer.
Det er et særligt fællesskab, I har. Fredericia er helt klart bedst til at være Fredericia. Og jeg tager meget med hjem til min by Aarhus i aften, som vi kan lære noget af, som vi skal lære noget af. De frivillige er et nervesystem, sagde borgmesteren, da aftenen begyndte. De frivillige gør det, de gør, fordi de brænder for det. Ikke fordi de vil deltage i et prisshow. Ikke fordi de vil hædres. Og det er præcis derfor, at I bliver hædret i aften. Tak og tillykke. Mine damer og herrer, Mads Myggen. Jamen, det der, det kan jeg ikke slå. Altså, det var fantastisk. Vi sad lige og snakkede om, at det var virkelig, virkelig godt skrevet. Så jeg har faktisk ikke så meget, jeg kan sige, andet end det, som digteren siger. Det tror jeg i virkeligheden, at vi alle sammen kan skrive under på. Det var helt suverænt. Tak for en forrygende aften. Vores fællesskab og fest her er tilbage, og det er jeg rigtig, rigtig glad for. På vegne af Kulturidrætsudvalget, på vegne af Fredericia Kommune, på vegne af Folkeoplysningsrådet, på vegne af Fredericia Eliteidræt og Fredericia Idrætsrådet, så vil jeg gerne sige tak for en rigtig, rigtig god aften. Jeg håber, I har snakket og hygget jer og sagt tak, og haft nogle rigtig gode timer heroppe i Eksercerhuset. I dag der har vi hyldet jer frivillige, og der er sagt rigtig mange vigtige ord i aften. Jeg håber, I vil tage med jer hjem. Det digt indeholder jo sådan set essensen af det. Noget af det, som vi ikke kan få tilbage, det er jo den tid, vi har brugt. Så de her par timer her, dem får I aldrig tilbage. Al den tid, I bruger ude på fodboldbanen, når I bager en kage, når I kæmper for den lokale kunstforening, hvad end I gør, så er det jo tid, der er brugt, men det er også tid, der er investeret. Investeret i andre mennesker, investeret i unge mennesker, som måske er kommet lidt skævt fra start. Fællesskaber for borgere, der er kommet op i årene. Hele vejen rundt, så har vi investeret tid, og der tror jeg, at vi gør en kæmpe forskel, når vi bruger vores tid, som vi ikke får igen, men til at investere i andre mennesker, i fællesskaber og i de gode ting, der binder os sammen. Så hvis der er noget, der skal stå tilbage i aften, jamen, så er det fællesskaber. Det er fællesskaber på tværs af generationer. Og næste år, så byder vi hele det sociale område velkommen. Og så fejrer vi også det, at vi er et rigt samfund i Fredericia, hvor vi både gør en forskel for idrætsområdet, på kulturområdet, på socialområdet. Det er noget af det, der ligger i vores DNA her i Fredericia. Og nu fik jeg faktisk stort set ikke sagt det, der står i talen, men glæder mig sådan set over, at jeg fik sagt det, jeg fik sagt. Fordi at man bliver lidt varm om hjertet, når man er sammen med så mange gode mennesker, og vi er sammen med noget, der gør en forskel. Det er fedt at være med til at gøre en forskel. Det kan godt være, at man har brugt nogle timer, det kan godt være, at man har investeret noget tid, man ikke får igen. Men når man går hjem om aftenen, om eftermiddagen, så ved man, at man har investeret og gjort noget godt for nogle andre mennesker. Og det kan man ikke gøre for meget af. Jeg vil også godt lige her på falderæbet sige tak til hele Kultur og Idræt for det her arrangement, for den her fest. Jeg ved godt, I er ansat, alle vi andre, vi er frivillige, men I har virkelig gjort en kæmpe opgave, og I har løftet en kæmpe opgave. Så jeg vil gerne have, at vi alle sammen lige giver en stor klapsalve til Kasper og hans hær af dygtige folk. Tak for et godt arrangement, også til vores værter.